Prøv at se her. Kan du se den her? Store arealer med fodermarker. Altså konventionelle fodermarker, hvor der er giftstoffer i, der er sprøjtegifte, og der er meget gødning og kvælstof, som påvirker vores drikkevand og vores natur og vores biodiversitet. Og i fremtiden, når du ser sådan en stor fodermark, hvor over halvdelen af Danmarks areal er ligesom beklædt med de her fodermarker, der skal du i stedet for noget natur, så skal du tænke på sådan en parkeringskælder her. En trist grå parkeringskælder, hvor der er meget lidt natur. Der er nogle edderkopper her, måske en flagermus og en rotte. Og det samme gør sig stort set gældende ved sådan en fodermark. Der er næsten ikke noget natur i en fodermark. De her fodermarker, der fylder over halvdelen af vores land, de producerer foder til vores køer, men især til vores cirka 30 millioner grise, vi har i Danmark. Det skal vi have stoppet. Vi skal have stoppet den her konventionelle foderproduktion, fordi den ødelægger vores natur, ødelægger vores land, kan man sige. Så i stedet for at have den her svineproduktion, hvor grisene har dårlige vilkår og udleder en masse kvælstof, der forurener vores natur, så skal vi simpelthen spise langt flere planter, og vi skal spise økologisk producerede planter og bælgfrugter, så har vi rigeligt med mad.